Hej Emil og Aske. Jeg ved ikke, om I kan se, men det er rigtig, rigtig meget højvand. Det står næsten helt op til Gaddafi. Nu er han kommet op her, for han skal ikke have våde fødder. Og det stormer og stormer. Og nede i kviksandet, det er helt oversvømmet. Så det er godt, vi ikke er dernede der. Og det kommer meget højere op. Og alle månerne, de flyver. Men I har nok også storm på Ærø. Hvad, Gaddafi? Får du våde fødder? Og nede på bådebroen, hvor vi fiskede, den er helt væk. Helt oversvømmet. I skulle lige have været her og kigge på det.